Hej og velkommen til Spørg Kasper. Det her er bare lige en lynhurtig video. Jeg håber I nyder sommervarmen. Og så jeg vil bare lige høre, det er fordi jeg har fået et brev. Det var noget der hedder, Bull, en burgerrestaurant, der laver de bedste. Seriøst, det er bare drengerøvsburger. Det er de bedste drengerøvsburger du kan få i hvert fald på Fyn, synes jeg. Jeg ved ikke ellers sådan resten af verden og sådan noget, men på Fyn, der er det i hvert fald det bedste. Men så sendte de et brev, de spurgte, kan vi få din adresse, jeg ved ikke, hvad det var, og så sendte de så et brev her, som jeg kan se her, det er med stempel og muligt vidt. Men jeg prøver lige, altså de sendte det her brev her, hvor de bare skrev sådan, kære Kasper, vi har set YouTube-videoer, og så spørger de, vil du lave en madanmeldelse, altså en café-guide, og så står der så her til sidst, det eneste krav er, at du filmer det, og der vil stå et bord reserveret til dig, og så får du et års forbrug af gavekort til Bull Burger, altså restauranten, ikke? Håber at høre fra dig, meld lige tilbage, om du kan komme eller ej, kærlig hilsen Boris, men jeg vil bare egentlig bare høre, om I synes, nu ved jeg jo godt, jeg har ikke lavet nogen madanmeldelser sådan før, jeg har jo kun lavet energidriktest og sådan noget, og det er jo mere Kulal Halvorsen, og jeg mener faktisk at han har lavet en på Buller, men altså jeg vil bare lige høre, om I synes, det er i orden, at jeg laver en madanmeldelse, selvom jeg ikke har lavet det før, og så bare lige skriv hernede, gør det, Kasper, spring ud i det af dine seje fyre, eller bare skriv, det synes jeg ikke er en særlig smart idé. Men bare lige hvad I synes, I gør. Skal jeg gøre det? Fordi jeg vil bare lige være sikker på, om jeg har, ja, om I vil se en caféguide med rigtig, det er rigtig drengerøvsbøger. Altså det bliver virkelig drengerøv, hvis jeg laver den. Og så et års forbrug af bøger. Så er det bare drengerøv helt vildt, mand. Men skriv lige dernede, om I synes, det er en god idé.